Jeg skal ikke sælge det. Hvad så det alt sammen? Det er Kopetis her, og velkommen tilbage til noget mere Adopt. Og velkommen tilbage til min kanal. Hvis du er ny på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at du subscriber. Og hvis I kunne tænke jer at se mere Adopt mere inden for den nærmeste fremtid, så håber jeg selvfølgelig også, at I smider videoen et like. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Men som I måske kan se, så har jeg et cracked egg fremme, og det er fordi, at jeg godt kunne tænke mig at få klikket nogle cracked egg i dag. Men det er i dag, den 1. april, når jeg optager den her video. Det er den ikke, når I ser den. Den kommer først ud den anden. Men jeg har lavet mig fortælle, at der er en lille aprilsnar herinde. Og jeg tænker da selvfølgelig, at vi skal tage et kig på det. Men lad os først starte ud med at se, hvad vi får i det her æg. Vi får en snekat. Simpelthen en snekat. Amen altså. Det er jo så fint. Det er så fint. Men hvis der vi løber over til spawn en gang, så kan vi lige tage et hurtigt kig på, hvad det er, aprilsnaren har at byde på. Det er ikke sikkert, at I alle sammen har set den. Og hvis der I ser den her video, så er det nok umiddelbart for sent til at opleve aprilsnaren. Lad os tage et kig på, hvad det ligesom har at byde på. Hvis der vi kommer herover, så kan vi se, at der ligger en bunke med sten. Ja, yeah. Man kan nemlig få en petrock. Og ideen, synes jeg, umiddelbart er rigtig fin. Prøv at se, så har vi sådan en her, som vi kan ride på. Vi kan i virkeligheden også flyve på den, fordi hvis der vi kigger i vores pets nu, så har vi sådan en her, som er full grown og fly og ride. Hvilket selvfølgelig er super fint, at de giver sådan en på 1. april, fordi det er jo en sjov lille aprilsnar. Hahaha, se mig, jeg har fået en sten, ikke? Men det, jeg synes, der er problemet, det er, man får ikke lov at beholde den. Altså, jeg ved godt, det er en aprilsnar, men altså, juleaften eller den 25. december, der fik vi for eksempel den her, et rensdyr. Og altså, jeg synes lidt, konceptet er det samme. Kunne man så ikke have fået et gratis pet, som man ligesom fik lov at beholde? Det synes jeg i hvert fald ville have været fedt. Så behøvede det måske heller ikke nødvendigvis at være fullgrown og fly og ride, men bare sådan en sten, man ligesom kunne have med. Og så kunne folk, der ligesom havde været på 1. april, kunne alle sammen have et minde om, at de nu har en kælesten. Altså, det havde ikke kostet dem noget. Men i stedet, så får vi sådan et her mere eller mindre ubrugeligt dyr, som vi kun har i dag. Og det synes jeg altså er en skam, fordi potentialet var stort, synes jeg. Men det er selvfølgelig fair nok. Hvis det er sådan, de vælger at gøre det, så er det sådan, de vælger at gøre det. Og der er selvfølgelig ikke noget, vi kan gøre ved det. Men det havde selvfølgelig været lækkert, hvis det var, at man kunne beholde den. Men jeg synes, vi skal kalde den sten i dagens anledning. Sådan der sten. Og de har også gjort det sådan, så den er untradable. Hvilket selvfølgelig giver god mening, eftersom man ikke skal beholde den. Men lige så snart man logger ud, så er den væk for altid. Lige indtil man tager en ny. Og det er selvfølgelig... Ja, jeg har det lidt stramt med det, det må jeg indrømme. Det kunne have været gjort bedre. Mere elegant. Nå, vi skal åbne nogle flere æg, som I måske kan se. Så har jeg en hel del af de her. Så vi har masser af mulighed for at nå en masse i dag. Så det er selvfølgelig det, vi skal i dag. Jeg vil egentlig gerne snakke mere omkring aprilsnaren, men der er ikke særlig meget mere til det. Jeg tænker måske dog også, at vi kan købe nogle af de sidste ting her, inden de forsvinder, fordi de er nok meget rare at have. Så lad os købe dem alle sammen, bare for at have dem. Så nu køber vi en flower frisbee og en lavendelbuket. Smukt. Og skal vi også købe den her stroller? Lad os bare gøre det. Så nu har vi alle tingene, som der er værd at købe. Lad os lige køre hjem til vores hus i denne her fede bil, som jeg faktisk er rigtig glad for. Jeg synes, den er god at køre i. Og så synes jeg faktisk også, den er super pæn. Så det er selvfølgelig fint nok. Jeg fik også et spørgsmål på min seneste video, hvorfor det er, jeg bruger det her hus frem for hotellet, eller lejligheden, jeg har købt. Og det er egentlig, fordi jeg skal ikke sælge det. Solgte jeg det lige? Jeg solgte lige min... Hvordan var det muligt? Aprilsnar! Nej, det var dumt. Nå, nu har vi købt det igen. Men nu har vi mistet alt det, vi har bygget. Jeg ville ønske, at jeg kunne sige, at det var en aprilsnar. Men jeg klikkede forkert. Hvordan er det muligt? Ja, der var en grund til, at jeg ikke brugte... Ej, hvor er det... Nej, det var dumt.
Nå, jeg tager til hen til... Hvordan kommer man til det? Jeg er tom for ord. Jamen, vi går herind i stedet, så... Jamen, altså... Det var jo ikke virkelig troværdigt, når jeg siger, det var et uheld. Fordi hvem filan kommer til at gøre sådan noget ved et uheld? Udover mig, åbenbart. Hvor vores æg overhovedet blevet af? Vi er i gang med at klikke nogle æg, og alt er bare gået i kage, altså. Jeg har solgt mit hus. Jeg har ikke... Altså, jeg ved ikke længere, hvad jeg skal sige eller gøre, altså... Nå, det ser ud til, at vores æg skal sove lige om lidt, så lad os bare lægge os til at sove. Vi har nogle æg, vi skal udklikke, så jeg håber selvfølgelig lidt, at vi kan få noget fornuftigt ud af dem, sådan så det er, at alting ikke er helt skidt. Jamen altså, hvordan kommer man til at sælge sin lejlighed? Altså, ja, nej. Nå, lad os se, hvad vi får ud af det her æg. Vi har fået en... Er det en kanin? Ja, det er en kanin. Super duper. Lad os tage det næste æg. Altså, jeg håber, at vi får en legendary. Vi har en del æg, vi kan åbne. Jeg tænker, vi åbner omkring de 10 eller sådan noget. Så kan det være, vi åbner nogle flere en anden gang. Det kan også godt være, vi åbner nogle flere, hvis der vi slet ikke har fået noget guf. Det er ikke til at vide. Lad os bare tage det, som det kommer. Men hvordan kommer man til at sælge sit hus? Altså, jeg er jo så tumpedum. Vi har brugt så lang tid på at indrette det. Jeg har brugt så mange penge på det. Og så vil jeg... Altså, man kommer... Altså... Prøv at se nu, hvis man trykker sælg, ikke, her, så skal man alligevel bekræfte det. Og jeg var i gang med at prøve at klikke på noget andet, fordi jeg troede, jeg havde klikket ved siden af. Men nej, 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 det havde jeg ikke. Jeg havde åbnet op for menuen, lad os da sælge det, fordi der er da ikke noget bedre i verden, end at sælge en mega dyr lejlighed, altså. Jamen, jeg er sur på mig selv, altså det er jeg. Hvordan kommer man til? Det er så dumt, hvad får vi ud af det her, ikke? Vi skal i hvert fald bruge et eller andet. Vi skal i hvert fald bruge et eller andet, der kan gøre alting godt igen, fordi lige nu, så er der ikke meget, der fungerer, lad os sige det sådan. Det er skuffende. Jeg solgte min lejlighed. Hvem gør så noget? Forsinket april snart. Fik jeg... Nej, det kan jeg ikke engang sige, fordi... Ja. Jeg beklager til alle jer, der var med til at indrette, som har set med i, at vi har indrettet. Fordi jeg forstår ikke, hvordan det kunne lade sig gøre, men det kunne det åbenbart. Nå, vores æg skal i bad nu, så lad os bare få smidt det afsted. Og jeg håber altså, at vi får en legendary. Det kunne i hvert fald lune lidt ovenpå på den kæmpe nedtur. Altså, hvem gør så noget? Det er fjollet, det er tosset, det er dumt. Og hvad får vi ud af det her æg? Hvad sidder at sige, det er en legendary? Nej, det er endnu en puma. En puma. Lad os bare få udklikket det næste æg. Altså, jeg vil sige, mit humør gik fra at være tårnhøjt, selvom at vi havde haft en dårlig april snart, til at være helt i bunden, fordi at jeg ville ønske, det var en april snart, det jeg lavede. Jeg har kun hovedrysten til overs for mig selv, altså. Det burde jo ikke være muligt at lave sådan en gedehams. Altså, det burde det virkelig ikke. Og jeg kan også se, at toget er tilbage i gaverne. Det er jo selvfølgelig fedt nok, hvis man altså havde nogle gaver at åbne. Kom med, lille kylling. Vi skal i skole nu. Og indtil videre har vi åbnet 4 æg. Det er det femte. Så lad os håbe på, at det femte æg bliver noget guf. Altså, det kunne man jo håbe. Stemningen er helt i kuldkælderen lige nu. Jamen altså, det er dumt. Det er svært at hype et æg op, når man bare er trist over, at man solgte sit hus. Ja, ja, det er fint nok. Kom så. Lad os se, hvad vi får ud af det her. Jeg er tørstig. Vi kan ikke drikke noget her. Lad os se, hvad der kommer ud af ægget så. Hvad kom først? Ægget eller ægget? Det gjorde ægget. Og vi får en... Er det en odder? Nå, men lad os klikke et æg mere. Yeah, vi er kommet hjem igen i vores kæmpe store, velindrettede lejlighed. Nå nej, vi er i mit lille hus, hvor det er, der er bygget udenpå, fordi det er for småt til, at man kan være indenfor. Så kan vi vente på, at vores æg får lyst til et eller andet spændende, og så får vi en odder, og så åbner vi et nyt æg og får en odder mere. Lad os nu bare lige se, hvad vi kommer til at få ud af det her. Man kunne jo håbe, at vi kunne få noget godt i dag, fordi det har vi virkelig brug for. Vi har virkelig brug for et eller andet, der kan løfte humøret bare en lille smule. Det er så dumt. Ja. Det er altid noget, at det er mig, der gør sådan nogle dumme ting. Så kan I slippe for at gøre sådan nogle dumme ting derhjemme, eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Vigtig lektion til jer selv. Vær sikre på, at I ikke klikker selv, og lad være med at trykke OK til det, fordi... Så mister man det altså bare. Det gør man.
Der var ikke også blevet tørstigt, så lad os sende den her over i skammekrogen, og lad os løbe væk en gang. Fordi vi har altså en historik med, at vi får en legendary, lige så snart vi kigger væk. Og det har vi ikke gjort i lang tid, så lad os prøve at se, om det har en pose. Vi tager et nyt æg. Der er ikke andet for, vi tager et nyt æg. Hvordan sælger man sit hus med en fejl? Det kan man ikke! Vi har nu et æg, der skal have noget at drikke, så lad os sende den afsted herover i vandskålen. Og så kigger vi på den. Vi stiger den i øjnene. Okay, det gør vi ikke, for den har ikke nogen øjne. Vi holder bare øje med den så. Og vi får en hund mere. Yes, super. Det er jo rigtig super. Så har vi til gengæld et æg, der lige om lidt skal puttes over. Så lad os bare lægge os til at sove med det samme. Og så lige om lidt. Om ganske kort tid, så er det her æg også udklækket. Og så ved jeg faktisk ikke engang, hvor mange æg vi har klækket. Jeg ved bare, at vi har klækket en hel del. Så forhåbentlig får vi et eller andet guf ud af det her. Det ville jo være lækkert, hvis vi kunne få et eller andet, som vi kunne bruge til noget. Hvad er du? Du er en chokolade-labrador. Ja, det er ikke helt det, vi på udkig efter. Det er det altså ikke. Lad os se denne her, hvad vi får ud af den i stedet. Nå, den der. Vores æg skal i bad, så lad os få sendt den afsted med en fin fart, hvis vi altså kunne få lov til at sætte det her sådan der. Og jeg tror, det er det vores 9. æg, og så mangler vi det 10. æg. Og så håber vi da selvfølgelig, at vi får et eller andet lækkert ud af de her æg i dag. Det kunne i hvert fald være lidt lækkert, hvis vi kunne det. Så lad os se, hvad vi får ud af denne her. Er du en legendary? Nej, du er som en sne et eller andet. En snekat. Jamen, dem har vi allerede en af fået i dag. Det behøver vi altså ikke flere af lige nu. Så lad os se, hvad vi får ud af vores sidste æg. Mens jeg lige i mellemtiden skynder mig over på hospitalet, så kan det være, at vores æg på et eller andet tidspunkt får lyst til et eller andet hyggeligt. Det kunne altså også være, at vi skulle åbne. Jeg har nemlig denne her gave, som jeg har fået af at logge ind. Og lad os se, hvad vi får ud af den. Vi får en protein-rattle. Det er ikke det mest brugbare. Og så kan jeg så se, at vores æg har lyst til at tage på legepladsen. Så lad os skynde os derhen. Med det samme herhen. Åh, vi skal dreje her. Godt. Sådan der. Lad os skynde os ind, og kan vi sætte vores æg til at løbe slalom? Ja. Perfekt. Det er godt, du synes, det er hyggeligt. Sådan der. Så kan du også lige hoppe over. Kan du også løbe igennem her? Nej, det var ikke sådan, man gjorde. Hvordan gør vi det? Er det så her? Kom her hen, æg. Så skal du igennem her. Perfekt, mand. Nej, du blev træt. Okay, det. Altså, hvis du går ud den der vej, så er der længe. Der var kortere vej, hvis du skulle igennem, end hvis du gik tilbage til din fjolleged. Nå, lad os se, hvad vi får ud af det der. Perfekt. Nej, nu bliver den ked af det. Den kan altså ikke klare det der hårde fysiske arbejde, det kræver at komme igennem sådan en der forlystelse. Ja, det er fair nok. Lad os så til gengæld se, hvad vi får ud af vores sidste æg i dag. Forhåbentlig et eller andet. Det er en kat. Det er ikke helt det, jeg havde håbet på. Det må jeg da indrømme. Men ved I hvad, drenge og piger? Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Det blev en lidt anderledes en af slagsen. Den blev måske lidt kortere end normalt. Og det er altså udelukkende, fordi jeg solgte mit hus. Det lyder måske sådan lidt dumt. Og måske som en dårlig begrundelse. Men det er lidt en humørdræber, når man har lagt en masse timer i at indrette sit hus. Og man så kommer til at sælge det. Og så er der selvfølgelig også den her aprilsnar fra Adopt Me teamet, som måske også er lidt en humørdræber på en eller anden måde. Jeg synes, det er super fint, at man får sådan en sten her. Men lad os da få lov at beholde den, altså. Ja, det ved jeg ikke. Men jeg håber, I har nydt videoen alligevel, og jeg håber selvfølgelig, at I har lyst til at se med en anden gang. Og så er der ikke så meget andet, end at sige, at vi ses snart igen. Hej, hej.